Det her, det er en video, jeg har set frem til at lave lige siden FIFA 20 faktisk udkom. Det er, som I kan se på titlen, altså en ganske almindelig foot draft. Ikke noget challenge, ikke noget som helst andet, vi skal bare ind og prøve at spille det. Fordi foot draft var ikke noget, jeg gjorde mega meget ud af i FIFA 19. Jeg lavede nogle challenges her og der. That's it. Nu skal vi altså prøve noget rigtigt noget her i FIFA 20. Forhåbentlig noget, jeg kan gå lidt mere op i og lave nogle lidt flere videoer af. I hvert fald, hvis det bliver godt at se selvfølgelig at følge med i, så vil jeg helt sikkert prøve at gå mere op i det. I hvert fald, vi kan se her, jeg har en gratis draft på det, hvor jeg så heldig at få en pack på et tidspunkt. Mega fedt oven i købet. Så vi skal sådan set bare ind og få brugt den med det samme. Vi kan se, at vi får muligheden for at bruge den her. Vi vil bruge en draft på let på at deltage. Ja tak. Hvad hedder det? Det her, det er altså min allerførste foot draft i FIFA 20 overhovedet. Jeg har ikke engang spillet i en off-camera før. Det her, den er den allerførste, som jeg faktisk optager samtidig med. Og jeg vil faktisk sige, at vi får også muligheden for nogle gode formationer her. 3-5-2 har jeg været glad for, fordi det er det, jeg bruger på mit hold, som jeg lader squadbiller med, som I nok ved. Og jeg synes faktisk, den er virkelig, virkelig god, så altså, jeg vil lige godt prøve den. Forhåbentlig så kan jeg også få lov til at prøve den nu med nogle lidt bedre spillere. Hold nu kæft, man. Okay. Det er nogle gode valg, vi får til at starte med her. Vi kan vælge mellem JJ Okocha, Messi og Eden Hazard. Men valget her, wow, er Messi vil blive sådan kun 87 pace? Det gør nok, jeg mener, han var meget hurtigere før. Okay, fair. Altså, der kan ikke være nogen tvivl om, at det nok er Messi, vi tager i sådan en situation her. Der er sgu ikke så meget at komme efter der. Næste spiller, vi skal have valgt her. Uha. Ja, det skulle godt spørge, hvad man fandt, vi her. Måske en en Rebic er nok det mest sikre valg. Jeg ved godt, der var nogle La Liga-spillere, man kunne vælge, men så vil jeg heller bare gå efter den spiller, der sådan set er bedst. Her, okay, den tror jeg er rimelig simpel. Det bliver en Mauro Icardi. Også et fedt nok, man lige kan få lov til at vælge hans once-to-watch-kort der. Han linker op Messi på grund af nationen, så det er sådan set fint nok. Lad os prøve at få sat en målmand på plads hernede. Måske det kan være, at det giver os lidt bedre at gå ud fra. Okay. Vi kan vælge Navas' Real Madrid-kort simpelthen. Wow, okay. Det vidste jeg ikke engang, man kunne få. What? Og så, hvad hedder det? Vi kan måske også... Han Courtois er nok det mest sikre valg her. Den er faktisk... Ja, ved du hvad? Vi tager Courtois. Okay. Jamen altså, så fortsætter vi med det her liga her. Det synes jeg egentlig også er fint nok, hvis vi kan få det. Det får vi så ikke rigtig mulighed for her. Okay. Jeg tror, vi tager en... vi tager sgu nok en Theo Hernandez. Eller er det Theo Hernandez? Det er Lucas Hernandez. Det er rigtigt. Det er broren. Eller ja, de to brødre, de to der. Her... Okay. Vi kan tage Ronald Koeman, men jeg tror nok Ramos er det mest sikre valg her. Vi kan lige føre ham herude, få lidt bedre kemi der. Let's go. Han ligger også op til Courtois, og køber det engang lige tænkt over. Perfekt. Næste sender bare her. Okay. Ja, okay. Altså, hvis vi nu bare kører efter... Hvad hedder det? Hvis vi kører efter La Liga stadigvæk, så kan vi tage ham her på grund af Levante, så de smider ham herover. Sådan der. Okay. Fair nok. Ja, okay, vi kan faktisk se, at hvis vi har Rebic opforen, og vi har en Lucas Hernandez dernede, så kan det jo være, at vi kan prøve at se, om vi kan køre noget Bundesliga herover. Det vil ikke være dumt i hvert fald. Vi får ikke rigtig muligheden for det. Vi får en Nolito. Altså, han linker, med, hvis vi fortsætter med at køre, hvad hedder det, La Liga, men det er så også det. Okay, næste... Ja, okay. Godt nok lige fra de bedste spillere, vi får lov til at vælge her. Tror jeg bare, at vi tager en Thiago Mendes. Det er nok... Ja, det mest sikre valg, ikke fordi vi, altså formentlig kommer vi til at få noget bedre, der kan bruges i stedet for. Okay, det gør vi så også her. Vi får også en Casemiro, og vi får en Sergio Busquets. Jeg vil nok sige, er det ikke, jeg tror nok det er bedst, vi tager Casemiro. Han er også brasilianer, så han linker eventuelt op med en Thiago Mendes der. Men han passer selvfølgelig ind perfekt med La Liga. Hvordan fanden kommer jeg op på Cam? Hallo? Sådan der, det var da utroligt besværligt. Okay, okay, vi får ja tak. Okay, den er faktisk svær, den her. Fordi Isco, det er selvfølgelig, eller James Rodriguez for den sags skyld, det er jo fra, ja, som vi kan se, La Liga. Men der er jo selvfølgelig også den her mulighed for noget tysk Bundesliga, hvis vi kører Reus der. Det ved jeg ikke rigtig, om vi skal satse på. Jeg tror, vi kører, jeg tror, Isco er det sikre valg her. Det har jeg sagt mange gange nu, men det tror jeg på. Fordi vi skal sådan set bare så vidt som muligt sørge for at køre, hvad hedder det, La Liga, og wow, vi får så også en Ter Stegen der. Ham smider vi bare direkte ind i stedet for Courtois. Get in my squad, man. Okay, det er nice. Vi skal ansætte bare her gerne fra Jatak. Okay. Ja, og ved du hvad, vi får Gene, det kunne godt gå an, Ham tager vi. Smider ind der. Sådan der, let's go. Får lidt bedre kemi på holdet. Perfekt. Vi hopper op til noget, noget flere. Ja, okay. Jordi Alba. Altså, hvis man endelig skulle bruge noget kemi, så kunne det måske godt lade sig gøre, så jeg tror, vi starter
ud med at gå med ham, men højst sandsynligt kommer han ikke rigtig til at blive brugt anyways. Vi får en Arturo Vidal her. Let's go. Barcelona passer perfekt ind på det hold, vi er ved at bygge her. Giver allerede 11 plus kemi. Linker til alle spillere rundt omkring ham. Det er perfekt. Okay, let's go. Nu begynder det at ligne noget. Bare en lille bitte smule. Christian Theo. Ja tak. Ham tager vi fandme gerne, i stedet for Nolito derude. Hold da kæft. Lækkert. Ikke så dårligt igen. Har et par spillere endnu, vi skal vælge herude på bænken. En Gareth Bale, dog. Gareth Bale. Neymar er også god, men... Ja, ved du hvad, han har faktisk linket til Icardi. Den er svær. Vi har så Cavani for den sags skyld. Den er eddermame svær, den her. Jeg tror, vi tager Neymar, fordi så gør vi sådan her, og så gør vi sådan der. Det er det bedste, jeg kan finde på lige nu. Altså, jeg ved sgu ikke, om det var dumt valg, det der. Måske var det, måske var det ikke. Vi får så muligheden for at tage Bale alligevel her, så det gør vi selvfølgelig bare fedt. Kan vi få mere kemisk smag af ham deroppe? Det gør vi faktisk. Okay, fedt. Har nogle få spillere, vi skal vælge endnu. Vi er ved at være der, dog. Vi får... Okay, ja, det kan vi ikke bruge til smart, det her. Hopper let og elegant videre. Her igen. Altså, Di Maria, måske. Måske kunne han linke på en eller anden måde. Som nu gjorde sådan her. Nej, det giver faktisk bare det samme kemi. Okay. Du kunne rigtig godt bruge noget lidt flere. En Desailly faktisk. Eden Hazard, dog. Shit. Okay. Den æder mig med svær. Desailly er jo god, fordi han linker op med alle sammen på CDM der. Men... den er svær. Fordi Eden Hazard er jo meget god også at smide ind. Passer ind, hvis vi fortsætter det her La Liga her. Så skal vi satse på, at vi får en La Liga angriber, så vi kan ligesom fuldende squattet. Den er fandme svær, den her. Jeg tror dog, vi går med... Desailly. Det var det rigtige valg. Der sidder sikkert nogen af jer, der sidder og ser videoen og tænker, hvad fuck har du gang i, Kraus? I'm sorry, hvis det var det bedste valg. Jeg føler, at det var det, der passede bedst ind. Og her får vi heller ikke rigtig noget. Okay. Så det holdet her. Så langt, så godt. Nu er det så bare at finde ud af, hvad vi kan få ud af det, sådan rent kemimæssigt. Okay. Vi kan faktisk godt komme op på 100 kemi, som vi kan se her. Det, jeg simpelthen har gjort, det er, at jeg har sat Desailly ind selvfølgelig. Byttet rundt på Desailly og Casemiro, så han kommer over og får det der grønne link, eller det gule link med Neymar. Fordi så kunne jeg også få et grønt link til Casemiro, eller fra Casemiro til Sergio Ramos. Og så har jeg så sat Messi op på angriberen i stedet for, fordi han linker op til Mario Icardi, fordi han er, ja, sjov nok, argentinsk. Og så Bale på højre ving. Og det betyder jo basically så, at der faktisk ikke en spiller, der ikke får de links, han skal have. Den eneste grund til, at ikke alle spiller på fuld kemi, det er egentlig bare fordi, at vi har Lionel Messi, der er højre ving, selvom han er på angriber. Så det, han er faktisk den eneste her, der ikke får fuld kemi. Og så selvfølgelig dem, der så kun er på 9. Så det er faktisk ikke så dumt igen, synes jeg. Jeg er sådan okay tilfreds med det der hold her, faktisk. 107 fish rating bliver det altså i alt. Jeg kan ikke se, hvordan jeg skulle gøre det bedre i hvert fald end det her. Og helt ærligt, så synes jeg faktisk, det passer skide godt. Det, der selvfølgelig er lidt ærgerligt ved det, det er, at i en 3-5-2, så de to kanter, hvad hedder det, som så i den her, nu her kommer til at blive Neymar og Bale, de kommer ikke til at blive særlig involveret offensivt. Det må man leve med. Så det er det, vi gør. Jeg har lige taget Rebic med på bænken, fordi hvis det nu bliver nødvendigt at lave en udskiftning, så er det fint, at vi har en hurtig angriber, vi kan smide ind sådan sidst i kampen. Vi skal egentlig bare have valgt en træner nu, og det er jo sådan set ligegyldigt, hvem vi tager. Zinedine Zidane, ja, det passer jo perfekt ind, når størstedelen af holdet er fra La Liga. Endnu en gang er 187 rated, det er perfekt. Der er faktisk ikke så meget inden for, at vi nok egentlig bare skal i gang med en kamp. Og det hold, vi står overfor, det er altså det her hold her. Okay, nogle decent spillere her, der to, to icons oven i købet, jeg vil sige, at jeg egentlig rater vores hold over det. Min modstander ligger godt ud her. Puh, her er det en god... God fod, vi får sat ind i første omgang, men han har den dog stadigvæk. Afslutning der. Godt taget til stikken. Stærkt spillet her, Messi. Jeg ved ikke, om det der det er Isco. Finder Messi igen. Lækker spillet, Messi. Der skal være kasse. Vi får straffespark. Okay, fint. I'll take it. Hvem skal sparke det? Ja, det synes jeg næsten, Messi skal have lov til, nu hvor det var ham, der vandt det. Vi får rødt kort til Sokratis også. Det er lækkert. Please, jeg er virkelig uskarp på frispark her, men... Fuck, det var ikke i midten, jeg ville sætte den. Jeg havde sat den i den ene side, jeg var på vej til at ændre den til den anden side, og så når han at skyde, før den rører helt over i højre side. Oh my god, var det typisk. Ej, det er bare løgn. Hvordan kommer han igennem der? Come on. Godt taget til stikken.
Godt spillet her. Rigtig stærkt. Messi får bolden endnu en gang. Messi her kommer til afslutningen, og igen det her med en redning. Ah, fuck. Der sætter han mig. Vi ved, hvad han vil. Vi ved, hvad han vil. Indtil Frenkie de Jong gør det til 1-0. For helvede altså. Fuck, hvor skulle vi have udnyttet chancen før. Det er så dumt, det der. Det er skidt. Godt taget til at stikken i første omgang. Der skulle have været mega straffe der. Holy shit. Ja tak, kommer igennem med Icardi her. Afslutningen der. Kort lige forbi målet. Og vi ser ham. Ja tak. Isco. Come on, chip den. Nej. Maga. Hvad er det for et lortet chip? Jeg så for at putte ekstra hårdt fart i, så han faktisk bare, ja, nærmest fyrer den over ham. Og han laver sådan en lille chip. Det er som om han nærmest chipper den op i hænderne på ham selv. For helvede. Den vinder vi lidt lækkert der. Kom nu, du skal den være der. Isco. Ja tak for satan lige til sidst i kampen, mand. Puha. Okay, han redeemer så sig selv der. Det var eddermame lige ved at gå galt. Jeg var bange for, at han brændte selv den der. Puha. Okay. Til aller sidst i kampen. Lidt heldig, vi får bolden med, men I'll take it. Der bliver fløjtet af der. Puha. Se en kamp, mand. Jeg kunne godt nok føle, at adrenalin i pumpe der til sidst. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige rigtigt. Jeg synes, at gameplayet er mærkeligt her. Jeg synes, det går sindssygt langsomt. Og Mauro Icardi, altså, han har været elendig. Han har været direkte elendig. Han har ikke gjort én god ting for mig i den her kamp her. Og så synes jeg godt nok, det er vildt at tænke på, at han er den, der er en mand i undertal. Men det føles som om, det er mig, der er en mand i undertal. Vi skal lave nogle udskiftninger. Altså, Icardi, han kan fuck langt af. Hold nu kæft, han har været elendig. Måske en de bredeste for Isco. Jeg ved godt, han lige scorede, men ellers har der faktisk ikke været så meget at komme efter der. Jeg tror, det vil gøre. Ja tak. Ja tak. Di Maria, spark den ind. Ja tak. Hvor er det heldigt det der. Hvor er det røv heldigt mål. Men jeg tager det eddermame gerne. Jeg aner ikke, hvad laver han også, man tror. Han har gjort det et par gange, man bare lagt bolden ned. Altså, det er så risky. Spilleren er så lang tid om det. Men så, jeg klarer ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Dum clearing af mig. Han kommer sgu igennem på det der. Hvor er det godt taget til at stikken. Hvor er det vanvittigt godt taget. Ja, det er stærkt det her. Vi skal bare... Okay, jeg siger, vi skal bare holde på bolden. Yes. Det skete så ikke. Fuck. Der er man så i det her. Ja, let's go. Puh, jeg sidder lige og siger, okay, lad os bare tage den stille og roligt. Lad os bare køre den sikkert hjem. Øjeblikket. Samme øjeblik, faktisk. Smider jeg bolden væk. Puh, okay. Vi slår med skrækken. Finder 2-1 her. Er du sindssyg en hård kamp. Det kunne have gået grueligt galt det her. Men vi er altså videre til næste runde. Og i den runde møder vi altså... What? Et hold med Ronaldo og Pelé op foran. Holy fuck. Det her, det bliver en vanvittig udfordrende kamp. Så er Messi her. Messi, vi skal have den over til venstreskøjten, og det får vi den også. Messi afslutningen der, men den sidder sgu lidt for lige på. Ah, shit. Og han har simpelthen også Messi. Han har skiftet Messi ind, fordi han havde den på bænken. Well, goddamn. Ja, tak. Og vi ser ham. Gareth Bale. Lad os bare prøve at komme ind i banen egentlig der. Ja tak. Ligger den af til Neymar Jr., som gør det til 1-0. Let's go. Lækkert mål. Lækker start. Shit. Okay, her har vi så Pelle, som heldigvis ikke kan sparke på mål. Okay, fedt, at min modstander spiller den igennem, og min midtbanespiller Desailly bare står og glor fodbold, man. Holy fuck, en redning. Okay, det er så Messi, der skal op og vinde den her. Ja, det kommer så ikke til at ske, men vi får den så alligevel med her i Icardi. Ja, lad os bare prøve den. Ikke dårligt. Det er godt spillet. Det er så godt lavet det der. Sikke en redning. Nej, kom nu væk med den også. Please, boys. Godt spillet her. Ronaldo kommer til afslutningen, og vi blokerer den igen. Det er så farligt, hver gang Pelé er på bolden. Det er så farligt, altså. Der er ingenting. Jeg kan gøre nul ting mod det der. Det er simpelthen så fucking sindssygt, altså. Stærkt spillet her, Icardi. Finder en Messi. Messi trykker af, mand. Godt taget det her. Godt vundet igen her. Icardi.
finder Messi igen. Messi, ja tak, den her gang ligger den der. Let's go, man. Det er det, han kan, Messi. Altså, på alle de der steder, hvor du bare tænker, ah, han sparker den igen. Ved du hvad? Han gør det eddermame, og vi kommer altså på 2-1. Let's go. Ah, det er skidt. Det her er rigtig skidt. Åh, han gør det igen. Han gør det igen. Come on, please. Åh, der slipper vi eddermame billigt. Ah, come on, det er fornemt. Det er simpelthen fornemt, for er det godt taget til at stikke. Hold kæft, han står vanvittigt. Ah, det er godt spillet. Ja, jeg ved, han vil lære aflevering. Det er så svært at forsvare imod. Hold nu kæft, han skaber chance på chance på chance. Og vi er eddermame heldige, at han ikke har udlignet endnu. Ah, Salah igen her. Ej, han ligger den på tværs, og han scorer det. Kraftedme løgn, det der, mand. Jeg aner ikke, hvordan jeg skal forsvare mig ham. Er det for sindssygt? Scorer han virkelig igen? Okay. Nice. Nice. Og så bliver der fløjtet af. Hold nu kæft. Skal jeg være helt ærlig op? Det er ikke ufortjent. Det er på absolut ingen måde ufortjent mod den anden kamp der. Han var bedre end mig. Skabte flere chancer. Så på det punkt er der ikke så meget at komme efter. Men det er godt nok utroligt, at mit forsvar kollapser på den måde, det gør til sidst i kampen. Det burde være ulovligt at have så meget kvalitet op for offensiv kvalitet. Han startede inden med Ronaldo, Pelé. Jeg kan ikke huske, om han startede med Neymar også. I hvert fald Neymar. Jeg tror, Neymar blev skiftet ind. Messi skiftede han også ind. Han blev så bare skiftet ud igen, det forstår jeg ikke. Ellers starter han Messi, kan jeg ikke huske. Men altså, basically, han havde Messi, Salah, Neymar, Pelé, Ronaldo, som der bare konstant løb mod mig og lavede skudfinde. Skudfinde. Jeg kunne ikke gøre noget. Jeg vil gerne være ærlig om, da han mistede den der chance der, hvor der var spillet sådan 85 minutter, så tænkte jeg, okay, nu kører vi den hjem. Skaber han 2 chancer mere? Han scorer begge 2. Oh well, that's life. Endnu hvis vi skal åbne nogle pakker her. Spiller selvfølgelig pakke. Ja, skip. Jeg ved sgu ikke rigtig, hvad rewards for draft er, for at være helt ærlig. Men altså, det gør mig, altså det er ikke noget, jeg kommer til at gå særlig meget op i. Det sjoveste er jo bare bygholdende og spille med det. Åbner næste pakke af guldpakke. Skip. Endnu mere ubrugeligt bræs. Og så lad os lige tage den sidste pakke med, hvad der formentlig også kommer til at være ubrugeligt bræs. Lad os se, vi åbner pakken her. Bliver det et board? Maybe. Maybe not. Det bliver overhovedet ikke et board. Det bliver Samaris. Så som jeg forudsagde, ubrugeligt shit. Oh well, that's life. Igen, jeg synes, det blev godt draft i bygget. Jeg ved ikke med jer. Altså lad mig endelig høre, hvad I synes om draft, fordi jeg synes godt nok, det gik langsomt. Det var helt vildt, hvor langsomt det gik i forhold til almindelig foot, når jeg spiller for eksempel Division Rivals. Jeg ved ikke, om det er bare mig. I don't know. Anyways, jeg håber, I nytter at se med. Ja, jeg bliver, som I nok blev mærke til, meget tillidet, meget frustreret, når jeg spiller draft, eller generelt bare FIFA. Det gør jeg. Hvis det bliver for meget, I'm sorry. Det er en, du skulle nok nogle gange nødt til at leve med. Jeg kan ikke sidde og lade som om, at jeg bare nyder at spille FIFA, når sådan noget bullshit sker. That's life. Igen, det var fortjent, at jeg rådede. Min modstander var bedre end mig. Der er ikke noget at komme efter. Det er ikke det, jeg sidder og siger. Jeg tror, jeg bare sidder og tuder og bare siger, ah, det var ufortjent eller sådan noget der. Det var det ikke. Han var bedre. I hvert fald, så er der ikke mere at komme efter i den her video her. Hvis I nyder videoen, hvis I nyder at se noget draft, lad mig endelig høre det ned i kommentaren. Lad mig endelig høre, hvad I synes om det, når det skal gøres anderledes. Eventuelt om I kunne tænke jer at se nogle draft challenges, som I ved, ja, det er jo altid sjovt at lave, kan man sige. Om I har nogle forskellige idéer, igen, fyr det hele ned i kommentaren, jeg vil rigtig gerne høre det hele. Ud af det, så er der ikke mere at sige end tusind tak, fordi alle ligesom alle sammen. Hvis I nyder videoen, så glem endelig at gå ned og smid like på den. Subscribe til ses mere. Og vi ses.